Ach nej, de dør som ikke af den grund, herr Løve. Nej, nej. Men det er en sort kat over vejen. Det plejer at betyde ulykke. Ja, var den der bare så vel. Så ville jeg have mere at bestille. Åh ja, jeg troede, deres forretning gik godt nok. Nej, herr Løve, det er fyr og træ. Og et enkelt tællelys. Rent rutinearbejde. Man får ikke brug for sin skabende fantasi. Nej, men de kommer nok til at vente med kandelabre, når de hvide heste, til når borgmesteren en dag dør. Han? Han dør som nikke. Han er sund og stærk. Han overlever os alle sammen. Trist. Ja, det er en trist tid, vi lever i, herr Løve. Ja, godmorgen. Der kan du selv se, Løve. Man skal aldrig være overtroisk. Når der går ind i vores stil, så er det ikke for øl i hovedet. Godt. Et øjeblik, Løve. Et øjeblik. Ja, Løve. Du har skuldet for at fornærme dig. Du vil gerne bare med. Jeg siger 100 tak, men øl, det... Ja, altså på morgenkvisten, der... Nå, ja, så tag den med og drik den til forresten. Jeg gik af vejsen slag hen i banken i løbet af dagen. Det kan nok lade sig gøre at trække lidt forskud på festkomiteens konto. Jo, har de noget med det at gøre? Nå, ja. Flagen og flagstængerne til byfesten. Borgmesteren har selv sagt det. Nå, jamen, jeg troede, der skulle pyntes med blomster. Ja, borgmesteren havde da sagt til Gartner Moser. Ja, borgmesteren har siger sgu så meget. Han siger blandt andet også... Folkets styrke, min kærlighed. Det skal der stå på soklen. På hvad for en sokkel? På statuens sokkel, selvfølgelig. Jeg skal ud og stå på den nye sportsplads. Og en sportsplads, det er noget, der har med styrke at gøre med. Med folkets styrke. Og min kærlighed. Det er jo den, der betaler den nye sportsplads, ikke sant? Gamle Frederik den 7. han sagde sgu da ellers. Folkets kærlighed er min styrke. Ja, det kan jo være ligegyldigt, hvad han sagde. For det første var han konge, og for det andet er han død. Er han? De vil da ikke sige, at de ikke ved, at Frederik den 7. er død. Vi har den 9. nu.